navn er Camilla Toby Christensen. Jeg er 19 år, og jeg bor i Ishøj. Til daglig arbejder jeg som tjener på Dellevalle. I min fritid der nyder jeg at være ude og opleve verden og se en masse nye spændende ting og kulturer. Og når tiden er til det, så rejser jeg også rigtig meget. Derudover kan jeg godt lide at være kreativ i køkkenet og lave mine egne opskrifter og udfordre mig selv på det plan. Jeg er et godt forbillede for andre, fordi jeg kan vise unge piger, at selvom man ser lidt anderledes ud, så er alting stadig muligt. Nu er jeg selv rødt hår fregner, og det skal selvfølgelig heller ikke sætte nogen begrænsninger for mig. Mine stærkeste sider er, at jeg er meget perfektionistisk. Jeg elsker forbedringer og finde den bedste løsning på alting. Derudover der er jeg også en pige med hjertet på det rette sted, så jeg er meget empatisk over for mennesker og dyr. Jeg skal vinde Miss Danmark 2015, fordi jeg hviler rigtig meget mig selv, hvilket gør, at andre også føler sig trygge og godt tilpas i mit selskab. Jeg har et rigtig smukt, men også sundt sind, så selvfølgelig skal jeg vinde.